For mig er det her virkelig blevet et sted, hvor jeg kobler fra og slapper af og finder ro, finder tilbage til naturen. Det jeg ligesom tænkte, der skulle ske, det var at få haven og stenen og det hele til at, ligesom at smelte sammen herinde i det her rum, hvor man skulle lave et stort og åbent, levende rum med en masse træ, men så for at bryde det, så have de her stenplader, som vi jo har leveret. Det synes jeg, vi lykkes ret godt med. Det synes jeg også. At få kørt det hele samlet, som du selv er inde på, ud med træet og få det trukket op i murpladen. Altså, det er jo et hus ved havet, hvor man har alle de her naturelementer lige rundt om, så det er ligesom at få det her rå materiale, som er millioner år gammelt. Ja. Det giver jo virkelig noget tyngde. Og så er det bare fedt at have en bordplade, som er så resistent, at man kan stille ting på det. Og det er også en meget, meget unik plade, vi har fundet til det her. Det er ikke bare, at man har virkelig noget kant, som jeg synes, både til huset og til dig, rammer den virkelig spot on. Ja, jeg elsker de her detaljer, alle de her årer, der løber ned. Den her, der går hele vejen herover fra under kaffemaskinen og ud og ned til vasken. For mig er det her virkelig blevet et sted, hvor jeg kobler fra og slapper af.